Velkommen til Hovnissen Hurtigkøb. Din genvej til hurtigere online bestilling. Med vores nye indkøbsmulighed, Hovnissen Hurtigkøb, kan du scanne og bestille dine varer med mobilen. Scan en vares stregkode, og varen vil straks blive tilføjet i kurven på din mobil. Her kan du rette antal, tilføje flere varer og bestille. Book et uforpligtende opstartsmøde, hvor vi tilpasser løsningen til dig. Vi glæder os til at vise dig alle fordelene ved Hovnissen Hurtigkøb.